Pauline. Så skal vi stå på her. Så. Kom nu herover. Hva? Kan du synge lidt? Ja, du kan så synge lidt. Kan du ikke? Ah, du har sunget i dag faktisk, har du ikke det? Hva? Vi skal lidt ud af hende og frisk luft, tror jeg. Skal I ikke det? Ja. Jamen, du har lidt græs der også, ikke? Ja. Så. Sådan der. Hey. Så er det der. Sådan der. Jeg ser din hule herovre. Sådan der. Så. Er det hyggeligt at få noget at spise? Hva? Det er dejligt.